Okay. Så lavede os min faste har engelske kort. Hjemme hos mig har jeg danske. Det er fra min farmor. Det er sådan en kæmpe bog. Hun sagde, at de ville være nemme. Og de er meget søde, det er de faktisk. Se. Det er sådan små. Beautiful. Jeg kan godt lide den her. Den er så mørk. Den kan jeg godt lide. De er meget nice. De er meget seje. Dem kan jeg godt lide. Det kan godt være, at jeg bruger dem. Men jeg lavede også gå videre til Jomfru. 23. august til den 22. september. Lad os prøve at se, hvad de har at sige til jer. Så lad os lægge det ud. Lægge det ud. Okay, det var virkelig dårligt det der. Så de her kort, jeg bruger, dem her, dem der er danske, dem der står det på dansk, det er fra min farmor. Det er nogle, jeg har ejet fra min farmor. Jeg har også fået nogle fra min mor, sådan kæmpe mapper, hvor der står ting, hvordan du kan rense din sjæl og masser af ting om magi og sten og kortene og ja, alt muligt om dig selv, psykisk og fysisk. Så er det sådan, hvordan du kan se folks aura, det er faktisk ved at prøve at se, om jeg kan. Indtil videre ikke nogen succes. Men måske vide en ting. Når jeg snakker med folk, kigger jeg altid ind i øjnene på dem. Fordi at øjnene siger altid sandheden. Du kan se på folk, hvis de lyver. Så jeg plejer at kigge ind i folks øjne, når jeg taler til dem. Så ja. Men lad os gå videre med Jomfru. Det er det ene kort. Sådan. Så lægger jeg den lige over. Lad os se. I fik Lady Patina. Guddommelige ord. Sådan hedder. Det var meget smukt. Godt lide blomsterne. Der står, gør det du føler er rigtigt. En vigtig lektie er ved at åbne sig. En vigtig lektie. I skal tro igen på, at det I gør er sandt og rigtigt at gøre. Og at der altid er noget nyt, man kan lære jo. Så at der er en vigtig lektie. I skal lære. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg sådan mere skal sige, at det værste er, at det giver sådan lidt mening på mig, hvis I selv vil. Pretty please. Det går ikke sådan helt vildt godt at prøve. Ja, men hvis I forstår det, så er det jo godt. Så er der at opleve noget. Altså, at noget, når folk de går hen og siger, vis mig noget og sådan noget. Jeg ved ikke om noget, at det er også en form for tilgivelse. På normalt, så er det folk, der har gjort noget forkert, der beder om noget. Og det er vel tilgivelse. Så det skal vel også betyde, at tilgivelse er en af de største gaver, du kan give et andet menneske. Men husk, det er ikke alle. Det er ikke, hvis der er nogen, der har gjort det. Det kommer an på. Ved mig er det, jeg kan godt tilgive folk. Det kommer an på, hvad de har gjort. Hvis de har gjort noget, jeg ikke sådan lige kan tilgive folk for at have gjort. Hvis det er noget mod min familie eller venner eller noget mod mig selv. Hvis de, ja, har gjort et eller andet mod mig.
så er det nok ikke rigtig noget, der lige bliver tilgivet sådan helt vildt hurtigt. Og så er det nok heller ikke en person, der skal have en tilgivelse. Med mindre, at de har gjort det af en eller anden meget, meget, meget god grund. Men der står her, del med, vælge din gave, det giver ingen mening. Det står der, åbenbart. Bølger af inspiration og kærlighed kommer til dig. Inspiration og kærlighed. Du skal nok nå det. Og hvis det er fordi, du bøvler med, at der er et eller andet, der plager dig, eller et eller andet, at hvis du er på min alder, sådan noget, at du snart skal til at finde ud af, hvad du skal være. Bare rolig. Inspirationen kommer til dig. Når du sikkert mindst venter det. Så du skal nok finde ud af det. Du behøver ikke have pres på dig selv. Så ja. En ordentlig bunk kort. Og de lille af. Og deres baggrund er mega sej. Den er altså pæn. Jeg elsker. Jeg er sådan en lidt mørk person. Jeg elsker mørke ting. Det er bare darkness, my old friend. I come to talk with you again. Na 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 na. Det var et kort til jer. Men det gik jo stærkt. Det er også fordi, der er så mange kort her. Jeg kan ikke holde dem alle sammen med mine små fingre. Med mine små hænder. Jeg ved godt, der er nogen, der har mindre hænder, end jeg har. Men altså. Der var endnu et. Hvor er den så? Lad os se, om Maja, hun failer den her gang. Så I fik... I fik de her to. Det var de to, I fik. Så lad os bare finde det første, og det bliver hende her. Den søde lille pige med en grøn krystal i hånden og rundt om sig. Okay, det er nummer et af... Det bliver jo slet ikke svært at finde. Take this. This is a gift to you. To give to you. A gift to me. To give to you. This will... Det her, det går ikke godt. lad os tage mine to. Mest fordi de er danske, så jeg mere forstår det. Også så det går lidt hurtigere. Men hvis jeg kan finde dem der på dansk, så køber jeg dem. Så I fik af dem her. Så lad os prøve den her anden, jeg havde. Hvis jeg kan få den op. Det er jo lige det. Se hvor søde de sidder. Og der står også lidt mere om dem. Det er derfor, jeg ikke rigtig... Jeg bruger mest den lille lag, fordi dem forstår jeg bedre, og så er der ikke så meget, jeg skal læse, fordi... Ja, jeg er dårlig til det. Så lad os skynde os med de her Virgos. Okay, de her kort, og lad os se her. Lad os lige derude. Lad os nu se. Hvad jeg fik den her. Og jeg fik en med en lille vorse. Så den første er, bliv opfyldt på magisk og uventelige. Lige måder kærligheden handler at give og eller modtage med et taknemmeligt hjerte. Så I skal være mere taknemmelige for hvad I får, og at ting kommer på magiske måder. De kan komme lige pludseligt, at I giver. At I får lyst til at give et eller andet til en eller anden person, eller at I får et eller andet, eller fra en person, I kender, eller fra universet af.
som giver jer lidt til at hjælpe jer på vej, den rigtige vej, som I nu går. Og så sådan en anden. Der står, tro på dig selv. Lyt til dit hjerte. Gør det, der gør dig glad. Du skal gøre det, der gør dig glad. Og du skal tro på dig selv. At du skal lytte til dit hjerte. Du skal ikke lytte til alle andre omkring dig. Eller din hjerne for den sags skyld, der siger, at du kan ikke. Dum, grim, alt muligt andet. Det skal du ikke tro på. Vi er perfekt på forskellige måder. Det er vores måde at vise, at vi er perfekte på. Om du er tyk, tynd, har bumser, ingen bumser, langt hår, kort hår, skaldet, alt muligt andet, hvad der ellers er. Du er pæn, som du er. Jeg ved godt, jeg sagde det der med lidt sådan en mellembror, men det er fordi, jeg ikke engang selv tror på alt. Men jeg vil gerne have, at I gør. Så ja, I skal tro mere på jer selv. For I er perfekte, som I er, som min faster fortæller mig, at jeg er. Og min mor, og min far, og min søster. Og, ja, de minder mig om det hver dag. Just like a spark that's breaking out. Can't make a start, can't turn.